jeg har sådan en klods her, og er noget gammel kirsebærtræ, som har ligget i en have i mange år, og det er meget porøst. Nu skal jeg lige have det værste af det drejet af, eller taget af med mejslen, ikke? Eller hvad nu jeg kan finde at tage det af med. Og så vil jeg prøve at sætte den i noget stabilisering, og se hvordan det bliver. Så hælder jeg min væske over, og så kan jeg ikke rigtig beslutte mig til, om jeg skal have tryk på, eller jeg skal have. Eller jeg skal have vakuum på. Jeg må lige have et eller andet til at holde den nede med. Ja. Nu måtte jeg rode lidt i kasserne, og så fandt jeg så et vakuummeter. Så kom der jo lidt mere power på. Så må jeg jo se, om den er tæt. Og nu kan jeg jo se dernede, hvor den står. Og det næsten er et vakuum på en bar. Det blev jo så resultatet af det der, jeg har lagt i stabilisering. Det var nok lidt for optimistisk på min side af. Men altså, nu er det prøvet.